Hej, jeg hedder Carsten Kjems og er direktør i Sonic Minds. Jeg er blevet inviteret til at komme og holde et foredrag omkring lydbranding i Musikkens Hus onsdag den 6. december fra morgenstunden af. Jeg vil tale omkring, hvordan du som virksomhed kan anvende lyd og musik strategisk i din kommunikation og markedsføring til at skabe mere effektiv kommunikation, og ikke mindst, hvorfor det er så vigtigt i en dag, i dag, hvor der kun er to sanser i en digital verden, der er høresansen og synsansen. Jeg vil tale omkring lydlogoer, lydbranding, lyd i produkter og hvordan det påvirker os som mennesker, når noget lyder godt, og ikke mindst, hvad gør vi, når noget lyder dårligt? Hvad gør det med os personlighed og vores psyke, ikke mindst støj? Alt det og meget mere vil jeg komme ind på mit foredrag, så jeg håber, vi ses i Musikkens Hus i Aalborg onsdag den 6. december. Hej så længe.